Rune Lykkeberg præsenterer selv sit projekt sådan her. Jeg har skrevet denne bog for at forstå og forklare Vestens selvopgør. Det er en kulturkamp i Vesten om Vesten. Man kan således beskrive mit ærinde ganske enkelt. Hvis Trump er facit, hvad er så mellemregningerne? Lykkeberg skriver videre. Denne bog er skrevet for at finde ud af noget, jeg ikke forstår. Hvordan kan det være, at Vesten, der har overvundet alle rivaler og præsteret frihed, fred, lighed, velstand og fremskridt på et niveau, ingen havde regnet for muligt, er ved at tabe sig selv? Citat slut. Sagt lidt anderledes. Den vestlige verden har i århundreder været den overskyggende økonomiske, kulturelle og videnskabelige magtfaktor. Men denne position er ved at erodere indefra. Hvorfor? Det er det store og omfattende spørgsmål, som Lykkeberg undersøger i sit murstensværk, der er opbygget i fire dele. Første del, to fortællinger om Vesten, guldalderen og krisen. Anden del, hvad er Vesten, guldalderens kilder. Tredje del, Vesten set udefra. Fjerde del, reaktionen og krisen. Efterskrift, fra krise til håb, magt, medbestemmelse og eksperimenter med frihed. Svarene henter forfatteren dels i en gennemgang af en række teorier og værker, produceret af såvel levende som afdøde historikere, sociologer, filosofer og økonomer, dels i udvalgt skønlitteratur, film og populærmusik, for eksempel Robinson Crusoe, Harry Potter, Kammerat Napoleon, Sne, Dommedag Nu, Taxi Driver, Bob Dylan med videre. Fortællinger og tekster inden for diverse fiktive genrer bliver underkastet en grundig analyse med fokus på, hvordan de afspejler Vestens karakteristika og igangværende forfald. Rune Lykkeberg er godt selv klar over, at udgangspositionen er lidt vakkelvogn, men tvivlens nådegave er som bekendt ikke den dårligste indgang. Sådan her, når Lykkeberg skriver. Man kunne have valgt andre nedslag, andre temaer, andre perspektiver og andre kilder. Det er en konstruktion, jeg har lavet. Min ambition er, at det også er en kvalificeret konstruktion. Jeg, altså Rune Lykkeberg, må erkende, at jeg ikke længere er sikker på det, jeg mener at have vidst hele mit liv. Citat slut. Rune Lykkeberg har længe været venstrefløjens darling. Og med rette. Ligesom Shirin Kangkang mestrer han til fuldkommenhed at tale i tåger og dermed altid holde ryggen rank og fri. Man kan godt være venner med alle, næsten da, hvis udtryksmåderne er tilstrækkeligt floromvundne. Strategien er dels at gemme sig bag, hvad andre har skrevet. Nej, det er skam ikke min mening, jeg refererer bare XX. Dels ved at bevæge sig på et højt abstraktionsniveau, hvor begreberne bliver så luftige, at enhver kan læse ind i dem, hvad MK lyster. Det kunne læserne konstatere i forhold til Lykkebergs gennembrudsbog, Kampen om sandhederne. Og det konstaterer læserne her igen. Genren boganmeldelse fordrer som hovedprincip en loyal læsning fuldt op af en vurdering af, hvad der rent faktisk står på siderne, frem for hvad der ikke står. Det er imidlertid umuligt at ignorere, hvilke forfattere og temaer og problemstillinger Rune Lykkeberg ikke har taget med i sin nye bog. Ligesom DR, TV2 og andre større mainstream-medier, lyver Rune Lykkeberg selvfølgelig ikke, og oven i købet har han fat i en lang række vigtige pointer. Men han får kun kastet lys over en begrænset del af skiven.
Den valgte metode i form af en fremstilling af analyser af såkaldte narrativer samt litteraturlisten illustrerer, hvordan forfatteren med få undtagelser bevæger sig inden for et socialkonstruktivistisk, postmarxistisk univers med afsæt i nøglebegrebet narrativ og dermed teori, der ikke anerkender et sandhedsbegreb. På den ene side, på den anden side, en fortælling her, en anden og tredje der, hvilket ender i den rene relativisme. Dermed får hans værk en så kraftig slagside, at det samlede studie mister forklaringskraft. Rune Lykkeberg har måttet rykke sig i forhold til f.eks. migration og kolonialisme, fordi den samfundsmæssige udvikling har indhentet ham og den øvrige venstrefløj indenom. At han er blevet klogere er godt, men bare ikke helt godt nok. Citat. Det er en omfattende, kompliceret og modsætningsfyldt historie, som jeg reducerer groft. Jeg ignorerer stort set hele tilblivelsen og konstruktionen af den europæiske union, de sociale medier, udfordringen fra Kina og meget mere. Det er en præmis for at kunne fortælle historien om Vesten mod Vesten, at den er selektiv. Historien om Vestens forfald er udelukket, hvad der har udviklet sig til den største katastrofe i nyere tid. EU's smadring af suveræne nationalstater, der tidligere havde kontrol over deres politik og deres grænser. Nærmer det sig ikke historieforfalskning? Og at lukke øjnene for, at uden de sociale medier var det næppe lykkedes at vinde flertal for Brexit, en del af forfaldet ifølge Lykkeberg, er noget betænkeligt. Her kommer nok et citat. Uddannelsesgrad er den faktor, der bedst forklarer forskellen på at stemme Remain eller Brexit, og det store spørgsmål om klima, indvandring og den liberale orden, som har præget politikken i det 21. århundrede, deler i høj grad befolkningerne efter uddannelse. Ikke så meget uddannelsesgrad som uddannelsessted. Det er netop fordi store dele af samfundsfag og humaniorer er blevet ekokamre, at akademikere og andre højt og mellemuddannede økonomer, jurister, læger, journalister med videre, ikke magter at tænke ud af boksen, de såkaldt dominerende diskurser, men i stedet giver automatsvar. Jo nærmere ved jorden og ikke assimilerede indvandrere man bor, jo mindre bryder man sig om et EU, hvis politiske vision er det forenede Europa, som hytter sine egne blandt eliten, mens fanden tager de bæreste. Til trods for, at litteraturlisten udmærker sig ved at være mega lang, mangler den nogle afgørende vigtige titler, hvis man skal begribe den undergangshistorie, der udspiller sig for øjnene af os. Først navnene på en række nulevende forfattere inden for faglitteraturen. Niall Ferguson, Roger Scruton, Peter Hitchens, Douglas Murray, Theodore Dalrymple, Melanie Phillips, Jordan B. Peterson, Jonathan Haidt, Stephen Hicks, Byron M. Roth, Lars Hedegaard, Mehdi Mostafai med flere. Så kommer de skønlitterære forfattere. Hvorfor ikke analysere for eksempel Michel Houellebecqs Underkastelse? Hvis Vesten mod Vesten er gået i trykken før den franske forfatters seneste bog, Serotonin. Og hvorfor ikke udvælge et par store konservative forfattere, som for eksempel Tolkien og C.S. Lewis i mangfoldighedens navn? Spørgsmålet er retorisk. Rune Lykkeberg går af indlysende grunde i en kæmpe stor bue udenom kristendommen, som ellers er en af hovedforklaringerne på, at det vestlige menneske er skruet sammen, så vi føler skyld og skam, og dermed også har haft de psykologiske og kulturelle forudsætninger for at gøre op med slaveriet. I modsætning til for eksempel islam, hvor slavehandlen foregår i bedste velgående. I det hele taget indtager islam en meget begrænset plads i bogen, end skønt denne totalitære ideologi får stadig mere indflydelse på Vesten i kraft af det muslimske broderskab. Jeg kunne have citeret adskillige andre passager, hvor Lykkeberg heldigvis har ændret og nuanceret holdninger siden kampen om sandhederne.
Men før han sander, at der er noget, der er sandt, og der er noget, der er løgn, så vil han altid hælde bagefter. Hvis det er ideologierne og fortællingerne, der skal forklare virkeligheden frem for indsamling af fakta, for eksempel at EU har vist sig at være alt andet end fredens projekt, for eksempel at islam er en erobreideologi og dermed det stik modsatte af fredens religion, osv. osv., ja, så kan der skrives mange tykke bøger eller Vesten mod Vesten, uden at videns- og erkendelsesniveauet stiger. Rune Lykkeberg er så kundskabsrig og så godt begavet, at han ville have kunnet gøre den berømte lille forskel i det vadested, Danmark står i anno 2019, hvor det er tvivlsomt, om vi vil overleve som folk på grund af den demografiske udvikling. Men han har ligesom så mange andre kulturradikale, der dybest set godt ved, hvor det brænder på, valgt at tækkes det gode selskab. Vesten mod Vesten med indbyggede skyklapper er åbenbart så langt man kan komme som venstreorienteret intellektuel. Men læs og døm selv, om jeg har givet Vesten mod Vesten en for ublid medfart.